Vi er på vej til dig, julemand. Bliver ud efter næsen med ømme trætte ben. Hvordan skal vi finde vejen? Giver du os ikke et tegn? Vi trækker og falder i staver. Altså, hvornår bliver det jul og gaver? Til mig. Og mig. Ja, jeg er begge to. Man skal bare blive ved.